Stak, og det er ned i den der skrænt, den er meget farlig i forhold til den her. Så kører vi derudad, og så nu der er der på vej. Nu kan jeg styre cyklen. Nå, jeg så især den her. Nå, hun tager sgu ikke den anden. Hun er alt for en bange på huset. Stak. Stak. Når jeg siger as, så siger du Jack. As. Okay, let's go nu med mig. Så er Camilla. Jack, og det er Camilla ud af skolebak på Ulsborg. Det var lort.